Bål, det er en fantastisk ting. Det kan give os varme, vi kan lave mad på det. Og så er det et sted, hvor vi kan sidde med vores venner og familie og hygge. Når vi skal lave et bål, så er der tre ting, som vi skal huske på. Vi skal have et brændbart materiale. Bålet, det skal have ilt, og så skal det have varme. Meget træ, det brænder rigtig godt, men noget træ, det egner sig bedre end andet til at lave bål af. For eksempel bøg og eg, der har en høj brændværdi, så derfor så vil jeg foreslå dig, at du bruger det. Når vi skal lave bål, så kan vi dele brændet op i tre typer. Først så skal vi have fat i noget småt, som træet det kan tage ild i. Det kan være noget birkebark, som her. Det kan også være nogle granris, som vi finder ude fra skovbunden. Når det er tændt op, så skal vi have fat i nogle mindre pinde. Og derefter, så kan vi begynde med nogle større, mere reelle stykker brænde. Her, der betaler det sig rigtig godt at have styr på sin forberedelse. Fordi hvis du ikke har kvas nok til at tænde op med, jamen så kan bålet gå ud, før flammerne de når at få fat. Ligesåvel som hvis du kommer til at smide de store stykker træ på for tidligt, så vil du kvæle ilden, og dermed så vil bålet gå ud. Hvis du ikke har dig et bålsted hjemme i haven, så vil jeg anbefale, at du bruger et bålfad. Nu, der vil jeg vise dig, hvordan du bygger bålet op hernede i. Først så skal vi bruge noget birkebark. Og så tager vi nogle af de her små granris, som vi har fundet ude i skovbunden. Birkebark, det brænder helt vildt godt. Men hvis man ikke lige har adgang til det, så er det altså en rigtig god idé at bruge nogle tændbriketter. Nu der vil jeg bygge en lille pyramide op af de mindste pinde, jeg har mig. Nu der skal vi tage nogle af de større pinde og bygge op. De skal lægges fuldstændig ligesom et spil klods med jord. Og så er vi klar til at tænde op i bålet. Lige så stille som bålet det brænder, så er det vigtigt, at vi sørger for, at det har noget at brænde af. Og bålet det får først fat i de mindste ting, før det kan få fat i noget af det store brænde. Så derfor skal vi have et lille bål, for at kunne få et stort bål. Når bålet det vil være godt i gang, så skal vi have nogle større stykker træ på. Hvis man gerne vil bruge bålet til enten at lave mad på, eller måske redde skumfiduser, så gløder det bedste. Derfor så skal man også passe på med, hvor meget brænde man sætter på, fordi det vil tage længere tid for det at blive til gløder. Når kullene de er kolde, så er de klar til at komme ind i en avis og blive smidt ud. Jeg håber, du kommer godt i gang med dit bålprojekt.